Sådan. I dag så er vi ude ved Grønland, og jeg har min far med. Og jeg har min lillebror med, der hedder Valdemar. Og jeg har min mor med. Og så har jeg også lige Laurits heroppe. Det er så vores baby. Han ligger og sover lige nu. Her er der sådan nogle isbjerge. Altså, de er jo kæmpe store. Og senere i dag, så kommer vi også til at komme med på en båd, som jeg også tænker, at vi laver en video på. Hvis I ved det, så de der isbjerge derovre, de er rent faktisk 10 gange større end nedenunder. Og de er altså store nok forhold til. Nå, hvem er det, vi har med som passager i dag? Ja, og David. Og se, vi kører væk. Og Carsten er her.